At studere teologi er jo et anliggende for hjernen, men troen bor i hjertet. Kan hjernen og hjertet følges ad, eller spænder de ustandselige ben for hinanden? Nina Dyrhoff Nygaard er 29 år og bor i Voldsmose i Odense. Har tidligere læst dansk og religion på Syddansk Universitet, men er nu teologistuderende på Københavns Universitet. Findes Gud i den moderne verden? Ja. Hvor ved du det fra? Det gør jeg heller ikke som sådan, men det er noget, der må være funderet i ens tro. Og du er sikker på, at Gud er til stadigvæk? Altså så sikker, som man vel kan. Ja. Kan være. Men det er ikke noget, du har været sikker på altid? Nej, det er det bestemt ikke. Hvordan er du kommet derhen? Altså lige fra jeg har været helt lille, ville jeg være præst. Men så kom jeg jo i gymnasiet og begyndte at... Og blive klog. Ja, også det. Ja. Ja. Og så kunne sådan noget som Gud ikke rigtig passe ind i... Men da du var lille, troede du der på Gud, eller var det bare sådan en drøm om at blive præst? Nej, der troede jeg. Gik du i kirke og bad og sådan nogle ting også? Jeg gik ikke i kirke og bad, men min mor, hun bad aftenfølge og sådan noget. Okay, også. Ja. Ja. Men det var ikke noget med, vi var vant til at gå i kirke og sådan. Nej, og bede i bordbøn og sådan nogle ting. Nej. Så det var sådan din lille private hemmelighed? Ja. Eller sagde du det højt? Nej, men de vidste jo godt, at jeg skulle være præst. Okay. Og bo på en kirkegård. Men da du så boede på en præstegård? Ej, det var en kirkegård dengang. Okay, det var en kirkegård, boede man på. Okay, ja. Det kan jeg godt se. Nej, det er klart, man skal den slags detaljer. Det er ligesom børnene har holdt dåb for, de siger også, Egon, du har født mig. Ja. Så det, den slags detaljer, de er ikke så vigtige, nej. Men så blev du student, og så skulle du så til at starte på teologistudiet, hvis man ville være præst. Men det skulle du så ikke? Det skulle jeg så ikke, nej. Fordi? Fordi der var lige det problem med troen, jo. Så jeg ikke rigtig synes, at man kunne forsvare at skulle være præst. Nej. Og så startede du på et andet studie? Ja. Jeg begyndte at læse dansk og religion. På Odense? Odense Universitet, ja. Fordi så, hvis du nu havde gennemført det studium, hvad var du blevet så? Gymnasielærer for eksempel. Ja. Men det var du jo... Havde du drøm om, og kunne du sådan se dig selv stå i en gymnasieklasse og undervise? Og... Ja, det kunne jeg godt, men det var ikke... Det var ikke det rigtige. Nej. Så da du havde læst i hvor lang tid? Tre år blev det. Jeg skulle til at vælge sidefag, og der valgte jeg så religion. Som sidefag? Ja. Er det vi i gamle dage kaldte bifag? Altså, det er det. Ja, ja, det er det. Og hvad skete der så? Så fandt jeg også efterhånden ud af, da jeg mødte en rigtig god underviser i kristendom, at okay, det der med teologi, det var måske... alligevel det rigtige. Okay. Og så træffede du en hurtig beslutning, eller? Ja, hurtig og hurtig var den vel ikke, men den blev i hvert fald truffet om, at jeg skulle bare gøre bachelordelen færdig, og så skulle jeg begynde at læse teologi. Så nu har du en bachelorgrad i dansk? Ja. Og det der religion, det blev ikke til så meget? Det blev ikke til så meget. Nej, nej. Men sidste efterår lod du så indskrive på Københavns Universitet og læser så teologi der nu? Ja. Hvad forskel er der på at læse teologi og religion? Altså i mit hoved ligger det jo sådan tæt op ad hinanden, eller og man beskæftiger sig også med de samme ting, eller? Ja, det gør man jo. Altså religion er jo mange forskellige studier af mange forskellige religioner. Lige fra de såkaldte primitive religioner, altså til kristendom, islam osv. Hvor teologien jo stort set kun beskæftiger sig med... Med kristendom? Ja, i hvert fald. Den teologi, vi har i Danmark. Jo. Ja, ja. Er det ikke, altså sådan som du fortæller det ikke, så virker det jo lidt som en indskrænkning på en eller anden person. Altså man måtte kunne blive meget klogere ved at læse religion, ikke? Så får man indblik i muslimernes tro og buddhisternes og, som siger, indianernes mere primitive naturreligion. Altså er det så ikke en indskrænkning af universet og ligesom kaste sig over kun den ene af dem? Nej. Ikke hvis man skal være præst, som jeg skal jo. Indenfor, så er det jo studiet af kristendommen, der er væsentligt.
Og det er du meget sikker på, at det er mere rigtigt end de andre? At kristendommen er mere rigtigt end de andre? Ja. Ja. Jeg er i hvert fald sikker på, at det er det den tro, jeg mener er mest... eller har det mest at byde på til et menneske. Ja. Kan man være et troende menneske for at begynde at læse teologi? Altså, det er ikke et optagelseskrav. Man bliver ikke eksamineret i sin tro? Det gør man bestemt ikke, nej. Men efter din holdning, kan man gennemføre et teologistudium og slet ikke vide, om man tror på Gud? Ja, det kan man sagtens. Det er jo et studie, der er på universiteterne, og et universitet er jo egentlig løsredet fra personlige ting som tro og den slags. Yeah. Så det kan man sagtens. Jeg mener så bare, at hvis man... Der er jo mange, der læser teologi, der gør det, fordi de skal være præster. Yeah. Og der tror jeg så, det er vigtigt, at man selv har en tro med. Har du nogen fornemmelse for, altså når så mange teologer bliver præster, læser de teologi, fordi de vil være præster, ligesom dig, eller læser de teologi, og så kan man stort set ikke blive andet end at blive præst, så kan man lige så godt blive det, eller har du nogen fornemmelse af, hvordan det fordeler sig? Jeg tror, det er meget forskelligt. Altså, der er nogen, der starter, eller nogen af dem, jeg læser sammen med, som med det absolut ikke skal være præster eller noget. Men, okay. Men bare synes, det er spændende. Ja. Og de ender så nok i en præstegård. Sikkert nok alligevel. Alligevel, ja. Ja. Men det, du siger, at teologi er altså... Altså, hvad består et teologistudie af? Altså, hvad skal man kunne? Man skal jo kunne en masse sprog. For eksempel? Latin og græsk og hebraisk, for eksempel. Latin og græsk og hebraisk? Ja. Hvad skal det til for? Så man kan læse Bibelen på original sprog. Og der er Gamle Testamentet skrevet på? På hebraisk og... Det Nye Testament, der er skrevet på græsk. Og så har man jo så kirkehistorien, der er skrevet på... Eller en stor del af den på latin. Er det vigtigt? Du har jo ikke læst så lang tid. Så har du nogen fornemmelse af, at det er vigtigt, eller er det sådan noget akademisk blære? Altså, jeg vil da ønske, det ikke var så vigtigt. Ja. Men det kan selvfølgelig godt give nogle fortolkningsspørgsmål i forbindelse med tekster og så videre. Så hvis man virkelig skal... fortolke teksterne, så har det nok en relevans, som man kan... Gå ned til grundteksten på grundsproget, ja. Jeg skal igen spørge dig, fordi nu har du så erfaring både fra religionsstudiet, som altså omfatter alle mulige religioner, og så lidt i hvert fald i teologistudiet, som kun omfatter én religion. Men jeg synes, jeg hørte, du før sagde, at metodemæssigt er det objektiv videnskab, begge dele. Ja. Er det rigtigt forstået? Det vil jeg mene, ja. Selvom der jo er... En del religionshistorikere, som mener, at det kun er religionsvidenskab, der er det, der er objektivt. Okay. Der har været en diskussion om, hvorvidt teologi er et subjektivt fag. Og når du siger et subjektivt fag, så vil du sige, at man skal have et trosgrundlag. Ja. Altså man går ud fra som den præmis, at Gud findes, for eksempel. Ja. Og at man dermed også mener, at kristendommen er sandheden om livet. Og der mener, hvad hedder det? At det er forkert. Der findes mange af dem, der de mener jo ikke, at der findes nogen sandhed. Ikke andet end deres egen fundamentalistiske sandhed om, at der ikke findes en sandhed. Ja, det vil dem spørge om, altså hvis man læser religion sådan i al bredhed, altså går man der så ud fra, at der ingen Gud findes, eller at Gud er sådan noget, mennesker har opfundet, eller forholder man sig slet ikke til den side af sagen? Jo, altså den erfaring, jeg har fra religion i Odense, der fik vi at vide af en af vores undervisere i hvert fald, at det der med Gud og tro, det var noget, mennesket havde opfundet, fordi de havde en brist i hjernen. Altså hans forudsætning er i hvert fald, at der findes ingen Gud. Det gør der i hvert fald. Og hvis der er nogen, der går rundt og tror, at der findes en Gud, så er det noget, vi har opfundet, fordi vi har brug for sådan en. Ja. Ja. Simpelthen fordi det er et svagt menneske. Ja. Hvad er din holdning til sådan, når mennesker har sådan en indfaldsvinkel til tingene? Altså lige så vel som de synes, at kristne mennesker er indskrænket, så synes jeg jo så også, at det må være en lidt indskrænket holdning. Fordi den underviser, jeg så har stiftet bekendtskab med, han mente jo, at der ikke var nogen, der var ikke nogen sandhed, og der var i hvert fald ikke nogen tro, man kunne bruge til noget. Men det synes han så var meget sandt at sige det sådan? Det synes han netop, ja. Det er hele din pointe. Netop, at den ikke-tro, som han
forkyndt et eller andet sted. Ja. Det er vel ikke et for stort ord at bruge, tror jeg. Nej. Er vel lige så sand forkyndelse som den kristne forkyndelse. Ja. Og det var det, du trækkede på, altså. Nu trækker vi nogle præmisser ind, ja, som du synes ikke, man kan operere med, eller? Ikke hvis man, hvis man mener, at det kun er religionsvidenskab, der er objektivt. Nej. Og det mener du så ikke, kan jeg høre på dig? Jeg mener ikke, at det er objektivt at sige, at det er den eneste sandhed. Nej. Er det så objektivt at sige, som man gør på teologi, at Gud findes? Jamen, det gør man heller ikke som sådan. Okay. Jeg mener ikke, at det er, når man læser teologi, så kommer man ikke med sin egen tro. Der læser man og forholder sig til de tekster og skrifter og det, der er skrevet, på samme måde, som man gør på religionsvidenskab. Kunne man forestille sig en teolog, der sad og lavede godt og grundigt, og altså ikke sådan en fupmager, men egentlig lavede et ordentligt og grundigt forskningsarbejde, der nåede frem til at kunne skrive en doktordisputats om, at Gud ikke findes? Ja, det tror jeg sagtens, man kunne. Det kunne man teoretisk set godt. Ja. Det ville selvfølgelig ødelægge en stor del for alle os, der sidder og gerne vil være præster. Ja, ja. Men du mener metodemæssigt, at muligheden eksisterer? Ja. Lige så vel som man også kunne forestille sig på religionsvidenskab, at man kunne lave en afhandling, der hed Gud findes. Ja. Det lyder jo i mit hoved underligt, fordi altså, teologi betyder jo læren om Gud. Teos, Gud, ikke, og logos, læren, undervisning om Gud. Men det lyder for mig underligt, at man indretter sig og bruger sin tid på at lave et studie, som handler om læren om Gud, hvor der eksisterer den mulighed, at Gud ikke er til. Ja. Altså det er ligesom matematikere, der ikke skal til at beregne nogle store og voldsomme ting, men mener, at matematik godt kan være fup. Eller tager jeg fejl? Nej, ikke umiddelbart, tror jeg. Nej. Det er også derfor, jeg tror, at ens indgangsvinklen til at begynde at læse teologi nok er anderledes, end det er, hvis man begynder at læse religionsvidenskab. Hvilket også var grunden til, at jeg først kom i gang med teologi senere. Ja. Fordi jeg mener, hvis man skal ud og gerne vil være præst eller noget, så skal man have valget af teologi et subjektivt valg. Men så har du jo også, altså, nu er jeg lidt grov, ikke? Fordi jeg synes næsten, du sådan næsten har amputeret teologistudiet. Hvis du har facielisten, at du er ude at være præst, så har du jo også besluttet dig for på et eller andet sted, at Gud findes, og han er grundlaget livssandheden i dit liv. Ja. Og det er så sådan en præmis, som du må læse alle de der bibeltekster med, eller hvad? Og det skal du da vist ikke sige højt til dine censorer, så er jeg bange for, at du går hen og dumper. Altså, ikke? Jamen det tror jeg ikke, man skal som sådan. Nej, tror, jeg, ikke ens egen personlige... Nej. Tro, tror jeg, skal man ikke... Er ikke den, man scorer de høje karakterer på. Nej. Til eksamen i hvert fald. Nej. Fordi så mister teologistudiet jo også sin... hvad hedder det? Sin værdi inden for et universitetssystem. Ja. Der er det jo videnskabelig uddannelse, ikke? Ja, fordi man hører tit, ikke? Altså, i hvert fald teologistuderende, der kommer fra meget troende miljøer, indre mission og sådan noget. Og så begynder de at læse teologi, fordi de vil være præster. Og deres første reaktion er, at hvis man vil have sin tro slået i stykker, så skal man bare begynde at læse teologi. Ja. Hvad siger du til sådan en tankegang? Altså, at deres tro jo åbenbart ikke så stærk, som de... Okay. Nej, det var måske ikke så pænt sagt, men det kan jo ikke være, hvis... Man kan jo godt forstå, at de kommer til at tænke sådan. Altså, egentlig ikke. Nej. Fordi jeg mener, at der er forskel på det, man tror... til daglig måske, og så det, man sidder og bliver undervist i. Og... Kan man holde det adskilt? Det er selvfølgelig nok svært på nogle punkter. Fordi det meget nemt bliver sådan en gang, jeg mener det, og jeg tror det. Men det tror jeg også, det gør, hvis man læser religionsvidenskab. Der må det også blive den samme problematik mellem, hvordan kan man objektivt egentlig beskæftige sig med noget, som man slet ikke kan forstå. Ja. Eller noget, man synes er noget vås. Ja. Men ville du synes, det var meningsfyldt, at man for eksempel på teologisk fakultet startede en forelæsning i Nystestamentet, eksegese, eller hvad ved jeg, med at bede en bøn? Nej, det ville jeg nok ikke synes så godt om. Det ville du ikke synes så godt om? Nej. Fordi? Fordi at bønder og sådan noget, det hører hjemme i et andet rum. Okay. Det er vel det, man har kirken til, for eksempel. Ja. Det hører igennem på et universitet. Okay. Altså, du kan høre, jeg sidder og undrer mig lidt over, jeg kan fint følge din tankegang, at på universitetet, der læser vi teksterne og sætter os ind i stoffet,
forholdsvis neutralt og uden at have fastelisten i forvejen og sådan noget. Men når vi går i kirke om søndagen, eller når vi hjemme beder vores aftenbøn eller sådan noget, så har vi jo, som man siger, fastelisten både før og efter, ikke, ja, i det. Men det, jeg sidder under mig over, hvordan bærer man sig ad ind i sit eget hoved og holder det fra hinanden? Ja, det er jo et godt spørgsmål. Ja. Men jeg synes ikke, det er så svært. Du synes ikke, det er så svært? Nej. Fordi det er jo en uddannelse, man tager sig. Det er jo ikke en, ja, hvad skal man kalde det, det er jo ikke en præsteskole, man går på. Nej. Det er jo ikke som sådan, det man bliver uddannet til på universitetet, er jo i gåsøjne kun til at blive teolog. Ja. Som absolut ikke er det samme som præst. Nej. Ja, så kommer der jo en pastoralseminarium, ja, bagefter, sådan et 4 måneders kursus, hvor man... Ja. Ja, hvor man beskæftiger sig mere med... Men det, man vil som teolog lærer, er jo at sætte sig ind i en bestemt religion. Ja. Der findes vel også muslimske teologer. Altså, nu tror jeg, jeg har fanget det. Mm. Altså, det du virkelig vil prøve at sige, det er, at i religionsstudiet, der beskæftiger man sig med en hel masse religioner på en eller anden objektiv vis, og det gør man egentlig også i teologi. Bare ikke med alle mulige religioner, men med én religion. Ja. Som man så kan fordybe sig noget mere i, naturligvis, fordi man har bedre tid, og fordi man behøver ikke at beskæftige sig med alle de andre. Ja. Men ellers er forskellen, altså det er, at det foregår på et universitet, der definerer, at metoden er egentlig ens, når det kommer til stykket. Det er i hvert fald den erfaring, jeg synes, okay, jeg har gjort. Okay. Nu kommer jeg med det frække spørgsmål. Kan man forestille sig, at nogle teologer bliver præster uden at tro? Det tror jeg godt, man kan, ja. Det tror du godt? Ja. Det er måske ikke, så stuerent. Nej. Men du kan jo ikke måle et menneskes tro på nogen måde. Nej. Altså, du kan se, at jeg har det samme problem, ikke? Altså, jeg kan godt se, at du kan have, ja, ret, ikke? Man kan se at lave en fin prædiken ud fra nogle præmisser, man har lært, og den holder man så. Det tror jeg, man behøver ikke at tro en pind på det, altså. Man må bare have det lidt svært med sig selv, tror jeg. Okay. Så der tror du ikke, man kan skille det så meget ad? Ikke på samme måde, nej. Men godt i teologistudiet? Altså, det er selvfølgelig svært. Ja. Men jeg tror, det er et krav. Okay. At man skal kunne det. Men når man kommer ind i en kirkelig sammenhæng, der tror jeg mere, det bliver et spørgsmål om, hvad man så selv... Om man egentlig har samvittighed til at stå og forkynde noget for folk, som man ikke selv, ja, kan stå indenfor. Så teologistudiet gør en klogere, men ikke mere troende? Ja, det tror jeg, ja. Hvad gør du så personligt med din egen tro? Altså, når du nu suser frem og tilbage mellem Odense og København for at sidde her og læser hebraisk grammatik i oversigt. En meget, meget spændende bog, skal jeg sige. Ikke? Og ekstremt kedelig. Ja. Så det sidder du og bruger din tid til at sætte og lære det hebraiske sprog og læse den der hebraiske tekst, for slet ikke at snakke om her, Tabellen zur Kirchengeschichte. Det skal nok være rigtig spændende, ikke? Ja, det er det virkelig også. Ja, altså, så det er så det, du skal beskæftige dig med i dit studie. Altså, hvad gør du med din personlige tro her i Odense? Hvad gør med den? Sådan helt bogstaveligt. Ja. Det er fisk efter. Hvorfor bliver, hvordan undgår den, at den bliver væk i de der tyske bøger? Fordi det altså, troen vel er noget, der er kommet sådan, i hvert fald i mit tilfælde, sådan, eller ja, jo, sådan gradvist efter nogle tvivlsperioder, ja, at man så finder tilbage til den måske, så forsvinder den ikke bare, fordi man begynder at beskæftige sig med... Men beskæftiger du dig aktivt trosmæssigt med noget også, altså? Går du i kirke om søndagen? I princippet, ja. Der er langt imellem. Okay. Men der er det jo så heldigt, at der er sådan nogle studentergudstjenester i København. Ja. Hvor det er studenter, der kan få lov til at prædike om fredagen. Den er ikke så lang som en søndagsgudstjeneste. Og der kommer jeg der. Men du er medlem af sådan en studentermenighed? Altså, jeg kommer i den i København i hvert fald. Ja, ja. Men er medlem, eller er med i bestyrelsen her i Odense. Okay. Så der er selvfølgelig også nogen. Så der har du et kirkeliv? Ja. At det kirkeliv, du har, altså, og de mennesker, du møder der, og det er jo så et sted, hvor man beder, ikke? Og synger salmer. Og... Beder, det er vist så meget sagt. Okay. Altså, jo, vi holder der nogle gudstjenester, hvor man... Ja, ja. Men det er jo ikke sådan, at man... Man beder ikke for eksempel ved start til når der er et foredrag eller et møde? Nej, men jeg har ikke været med så lang tid, men de plejer jo også at sige, at de vist ikke er fromme nok. Eller det er der nogen, der mener, ja, ja, de ikke er. Men ja, det er jo så også et spørgsmål, men...
jeg tror måske heller ikke nødvendigvis, at det der sidder ved, der går en. Kan man godt have sin tro for sig selv? Ja. Så kan man have tro uden at gå i kirke og uden at være med i en menighed? Det er jo også, det er jo nogle af de store teologiske spørgsmål, er det ikke? Ja. Hvad synes du? Eller hvordan oplever du det selv med dit eget liv? Altså, jeg tror selvfølgelig, det bliver nemmere, hvis man kommer i nogle kredse, hvor der er nogle sammenhænge. Ja. Men jeg tror også godt, man kan i en vid udstrækning kan have en tro selv på en eller anden måde. Ja. Altså, du er jo heller ikke så gammel, vel, og du er også forholdsvis nyt start i det der teologistudie. Altså, det jeg sidder og leder efter, det er, hvordan hænger det sammen, det der universitetsliv, hvor du sidder med det der akademiske studie og skal tænke og være klog og begavet. Og så det andet hjørne, troslivet, bønderne, salmerne. Altså, hvordan hænger det sammen hos dig? Eller hænger det sammen? Eller er der to parallelle? Man kunne jo også tænke sig, at det var to sådan parallelle forløb. Altså, det hænger vel sammen på en eller anden måde, men jeg tror måske, at jeg... Og det er måske teologiens skyld, men jeg går måske lidt mere... det lyder måske lidt højdragende, men en lille smule mere intellektuelt til teksterne og sådan noget. Ja. Og prøver måske at... Ja, tænke dem ind i... På en lidt anden måde, ja. Men når du beder fadervor, for eksempel, enten med dig selv eller ved en gudstjeneste, sidder du så også og laver teologi? Det sætter nogle gange nogle tanker i gang. Okay, ja, det er jo ikke så godt. Nej, det skulle det jo. Nej, det var ikke så godt. Nej, det skulle det nok ikke gøre. Nej. På den anden side er det så igen et eksempel på, at det er svært at holde det fra hinanden. Ja. Ikke? Altså, at det ene virker ind i det ene, og det andet virker ud i det andet. Ja. Men egentlig forstår jeg det rigtigt, når du synes, at sådan burde det egentlig ikke være? Eller hvad? Så kommer man vel over i et eller andet med, hvor from man så egentlig er. Om man kan tillade sig at have andre tanker samtidig med, man... Ja. Jeg skal lige spørge dig sådan helt. Er ordet from i din mund, er det et positivt eller et negativt ord? Det kan godt have lidt klang af lidt negativt, tror jeg. Okay. Ja. Jamen, det er fint nok ikke. Mm. Altså, så når du siger from, så er det ikke udelukkende... Det er ikke udelukkende positivt, tror jeg. Nej, det er ikke sådan ideal, og nu skal det blive så from som muligt. Det kan også blive for meget. Jeg tror også, from det kan også... hurtigt går over og bliver en smule hyggelig, tror jeg. Ja, sådan lidt farisæisk, ikke? Ja, altså sådan nogen, der udstiller deres tro. Ja. Det er vigtigere, end hvad der er inde bagved. Ja. Altså. Ja. Og det er måske netop der, at man godt kan have troen lidt for sig selv. Pakket ind i et eller andet blufærdighed. Ja. Det tror jeg er meget væsentligt. Er det det, mange danskere har? Altså, vi skiller jo ikke meget med vores tro i det her land, må vi sige, sådan generelt. Nej. Og unge overhovedet og slet ikke. Nej. Er det, fordi vi er blufærdige, eller er det bare, fordi vi ikke tror? Det er måske... lidt en kombination af det hele, tror jeg. At der følger jo mange fordomme med det at være... Og skulle tro sådan, jamen, Gud, er du meget heldig for, man er vidne, når man fortæller, man læser teologi. Teologi. Og det er heller ikke positivt ment. Nej, det er det bestemt ikke, når man får den slukket ud. Nej. Det er det absolut ikke. Nej. Jamen, du kan da godt drikke og sådan noget. Ja, det hænger måske heller ikke helt. Nej. Så det møder man altså stadigvæk? Ja, det gør man. Ja. Ja, fordi er du anderledes, det vil jeg spørge om, end andre unge mennesker, altså at ved at nu at vælge sådan et studium, og også ved at tage sted og se i fjernsynet og sige, at du tror på Gud og sådan noget. Altså, adskiller du dig fra andre unge mennesker sådan i på nogle principielle punkter? Nej, det tror jeg ikke, jeg gør. Nej. Du har bare det der lille sære hjørne med Gud, eller hvad? Nej, men det tror jeg faktisk, at når man taler, i hvert fald mange af mine venner og veninder, de har også en eller anden dem. Måske ikke så defineret, men jeg har i hvert fald også et eller andet. Jeg vil ikke fuldstændig forkaste, at der måske er noget, der er større end en selv. Nej. De skiller bare ikke så voldsomt med det, altså. Jeg ved ikke, man skiller voldsomt med det. Bare fordi man læser teologi. Nej, det er selvfølgelig rigtigt. Men altså, når jeg lærte dig jo kendt, så du skrev et stykke i Kristi Dagblad, ikke for et godt stykke tid siden, hvor du jo ligesom signaleret, at det her med troen var en vigtig sag for dig. Altså... Og der holder du ikke kortene ind til kroppen, vel? Altså, der kommer du faktisk frem i skoene. Ja, men... Og ikke kun akademisk, vel, men også som person. Mm. Og der, altså, det er der jo ikke mange, der gør, vel? Jamen, jeg tror måske i livet, der begynder at komme flere, der gør det.
Nu er jeg selvfølgelig også, jeg har haft sådan min gang i Vollsmose, hvor der er ja, mange muslimer og sådan noget. Så der bliver man måske også mere opmærksom på, at der faktisk er, ja, en, ikke en modsætning, men noget andet end islam i hvert fald. Ja. Nå, men jeg vil sige det samme. Vi sidder faktisk jo i Vollsmose i øjeblikket og snakker sammen, ikke? Og det er klart, der er de andres religioner i hvert fald rigtig meget tydelige. Ja, det er fordi de går i noget specielt tøj, og de går i moskeen om fredagen, ikke? Og overholder spiseregler og ja, adfærdsregler mellem kønnen og alt muligt andet. Religiøst argumenteret, ikke? Altså, skærper det, tror du, danskernes kristendom? Jeg tror godt, at den øgede indvandring faktisk godt kan gøre, at kristendommen får en slags, hvad skal man kalde det, renaissance eller sådan noget. Okay. Du er ikke bange for muslimerne, at de overtager det hele? Det er bestemt ikke, nej. Okay. Altså, de muslimer, jeg kender, har der været, har fuldt ud respekt for en kristen. Og har faktisk, sådan hvad man fornemmer, har mange muslimer mere respekt for en dansker, som også tror, selvom det ikke er islam, de tror på. Ja. Men bare det, at der er et eller andet, er faktisk giver mere respekt, end hvis man, som nogle af religionshistorikerne eller videnskaberne, slet ikke eller frasiger sig hvert trosfundament. Ja. Og de der muslimer, de har ikke sådan en skjult dagsorden om, at hvis de kunne få gjort Danmarks muslims, så ville det være helt fedt. Altså, det er jo et godt spørgsmål. Fordi i bund og grund, så må enhver tro vel have et eller andet håb om, at det er den tro, der kommer frem, ikke? Ja. Enhver kristen må vel et eller andet sted dybest set også mene, at kristendommen er bedre end islam. Ja. Missionsbefalingen, ikke? Jo, netop. Ja. Det er vel en del af... Ja. Men derfor er det helt tydeligt, at der ikke kan være plads til forskellige... Den folkekirke, du bliver præst i, sandsynligvis om 4, 5, 6, 6 år, ja. Bliver det en kirke, hvor der er flere danskere, der sidder om søndagen end i dag? Det vil jeg da håbe. Ser du positivt eller negativt på det? Jeg ser positivt på det. Du tror, at kristendommen har gode vilkår i fremtidens Danmark? Ja, det tror jeg faktisk. Jeg synes, at der er meget fokus på tro efterhånden. Og at der er også nogle af de der fordomme, der bliver udglattet en smule. Ja. Så du er stadigvæk ikke i tvivl om, at det er præst, du skal være, og det bliver godt? Det er jeg ikke, nej.